Jeg skal ikke få noget. Jeg har jo plus. Så det kan. Der er 1, 2, 3, 4, 5. Der skulle gerne være 5. Nå, de er meget lette. Se, den her, De der vejer er næsten lidt ikke brun noget. kendt, kan du se det? Ja, de vejer nærmest ikke noget. Nej, de er ikke så store, men hvis man tænker på, at der har været 5 inde i Dudis mave, så er de ret store, synes jeg. Jeg troede ikke, at den var sådan. Hviler det så lidt, ikke? Hvad hedder det? De vokser hurtigere og hurtigere. Nå. Hun er også fuldstændig slank, som hun plejer. Ja, det er klart. Den er meget sød. Kom af med dem, ikke? De er så søde. Der er en, der er fuldstændig hvid. Ja, den er ikke helt hvid, men den er ret hvid. Ret Nå, meget det hvid. er den med pletter. Der er en der med mange pletter. De der 3 har ret Ja. mange pletter. Ja. Men Og de de 2 er ret hvide, ikke? Hvad laver den der? Den sutter babse. Nå. Hvad siger den? Miu, miu. Så kan jeg ikke sige wow, wow. Nej, det skal jeg lige lære først. Lærer du det? Vi lærer det af Dudi, ikke?